Det var 4 drab i den her måned. Det var politikommissær Jan. Han er vist kendt som en skummel politibetjent. Ja, vi kan jo se på hans lig, at han blev stukket 3 gange. 1 gang i hjertet og 2 gange i maven. Vi kan ikke finde noget mordvåben, så vi er nødt til at gå tilbage nu. Det eneste, jeg kunne finde på deres straffeattester, var et par klip i kørekortet og et par parkeringsbøder. Både Ben Fischer og Jan Johansson blev fundet med op til flere knivstik, hvorimod Susan Damsgaard blev fundet i en bilulykke, hvor bilisten desværre slap væk. De har alle sammen været mistænkt for bedrageri. Jan, han har været mistænkt for korruption. Der har vi det. Morderen går kun efter korrupte mennesker. Jeg tænker, at vi sætter Lars Aagaard op for at være korrupt. Hvem? Du ved ham, politikeren. Hvordan har du med at være anklaget for skattesvindel? Hvordan har du med at være anklaget for skattesvindel? Hvordan har du med at være anklaget for skattesvindel? Hvordan har du med at være anklaget for skattesvindel? Hvordan har du med at være anklaget for skattesvindel? Jeg forstår simpelthen ikke, hvordan folk de kan anklage mig for skattesvindel. Jeg er stærkt imod at snyde systemet, men jeg vil lade dig tale med en advokat. Det er ham der! Stop! Jeg blev sat op! Min familie er blevet taget til fange! Hvis det ikke var ham, og det kun var Lars Aagaard og os to, der vidste noget om det her. Det betyder, at... Hvad vil du? Jeg har noget, der skal hjælpe mig med.